Så kigger vi på Farm Cup klasse 2, 3600 til 4500 kilo. Dieter Bjørn, han holder klar på Lille Bjørn. Erik Gammelby, NHS, Hercules, XL. I programmet ved start nummer 8, der står der Allan Pedersen og John Deere, nemlig back in business. Allan Pedersen, han sidder til bryllup i det øjeblik, så han er altså lige overladt rettet til Kim Knudsen. Træk mig da lige baglands ind i fugle. Fort til 35. Vi kalder den El Diablo Junior. Stefansen, Red Temptation. Ja, jeg sidder i mit stille sind og råber på en ny askesky. Ud og tænker, hold nu kæft, den er der jævn, så er det altså bare fordi det er Vestjysk Baneudstyr, der står for selve banearealet. Vestjysk Baneudstyr, det kan bare det pis. Han ser Gammelby, andet forsøg.
Business. 101,41. Bedste opmåling indtil videre. Bedste opmåling indtil videre, leveret af Kim Knudsen og Back in Business. Kasper Thorning holder klar. El Diablo Junior. Sendende sted. Det er nu, vi skal have det hele afgjort i Farmklasse 2. Farmkoppen 3. afdeling. Jakob Stefansen og Red Temptation.